Se, jeg gad godt at gøre det med bukken, men jeg kan ikke. I skal bare stille en dreng derovre, der er lidt homofobisk, og så er der en anden dreng, der skal sidde overfor, og så kører lidt i ben, og på hans lov skal han nok rejse op på det. Prøver på en, der er rigtig usikker på sin seksualitet. Det er sådan nogle pranks, som bare sørger for, at der ikke er nogen piger i nærheden, som man kunne tro, det var. Nej, det skulle du netop være. Nej, fordi så bliver han sgu da siddende. Hvis han tror, det er en pige, der sidder og kører en fod op i Nå, hvis han tror det. Men der må ikke sidde ved siden af. Jeg tror, du mente, at hvis det var en pige, der var der, så mere eller mindre, hvad der skete, så bliver han blevet tvunget til at reagere rigtig kraftigt. Ja, okay. Jo. I stedet for, hvis han sad ved sådan en fest, og der ikke var nogen tøser alligevel, så tænkte jeg måske sådan, nej, hvad fanden. Nå, jeg tror, der skulle love noget lysom i ben i aften, altså. Au! Den hoppede af. Ja, men altså, hvordan er sådan handler gløde der? Jamen, den hoppede jo væk. That wasn't me. It wasn't me. What too big? Riders on the storm. There's a kid around the road. So, but yeah, let's hope there's gonna be a lot of snow tonight. So we can make that video thingy tomorrow. Video thingy. Yeah. Snow. This hill and then a fence at the end, that's gonna be really funny, and then on a sled down and then just BAM into the fence. And if you knew I'm good, if I'm there, Det skal vaskes væk. if I'm there, ja, der skal ikke noget til for at lave brandværk af det der. It fucking blows, Nadja. Og brandhullen så. Jeg ved selv, hvor irriterende det er. Jeg ser din gamle sofa, der kunne... Det var satme. Det var en gammel ledersofa, og kæft, hvad der ikke er foregået på den sofa. I den sofa, helt på den sofa, og nej. Jeg tror bare, vi stopper Jeg holdt afskedsfest for min sofa. At jeg så sad alene og drak, det var så en anden side af sagen. Ja, den skulle sendes et sted med manér. Ja, den skulle. Jeg bare lavet aftale med folk, der var ikke nogen, der dukkede. Blandt andet Niels. Det var ikke Niels. Han ville gerne, men så kom han ikke. Den er op til et sted. Jeg skal lige se, at det er nu kun bare i 10 minutter.
4, 3, Vi behøver stadig nu skal vi sige bye. fylde tiden ud. So yeah. Should we end this little video and say bye bye to the people? Vi kan spille Trivial Pursuit. Should jeg for dum til Trivial Pursuit? Sådan noget forretning, det er jeg ikke god til. Jeg er klar på Trivial. Er du klar? Ja, så skal jeg også være med, og du også. Så bliver jeg nødt til at være det. Så tager jeg. Så, Det skal du ikke. så kan du gå på team. Stærk. Ja? Så kan du gå på team. Nå, nej. Hvis alle er alene, så er jeg også alene. Jeg er fucking god til Trivial Pursuit. Det er det eneste, jeg er god til. Hvad er det? Genus, eller hvad er det? Den jeg har liggende derunder lige nu, det er 20 års jubilæums edition. Er det den med de der poletter og pis?